Mellem 1933 og 1945 opererer de berygtede koncentrationslejre i nazisternes tredje rige, der nu står indskrevet i historien som skræmmende påmindelser om, hvor dybt menneskeheden kan synke. Sachsenhausen var en af de første og blev en af de mest berygtede lejre, hvor de mennesker, som nazisterne opfattede som fjender af staten, jøder, sigøjnere, homoseksuelle, krigsfanger og politiske fanger, og heriblandt 200 danske fanger, blev interneret. For eksempel Poul Nielsen, 18 år, og arresteret i Danmark for sin tilfældige involvering i udbredelsen af illegale bøger og magasiner, som de fandt i hans besiddelse, selvom han egentlig aldrig var med i en koordineret modstandsgruppe eller lignende. I Sachsenhausen oplevede han og hans medfanger umenneskelige forhold, og man antager omkring 50.000 omkomne af de op mod 200.000 indsatte, der med årene var interneret. Sachsenhausen blev oprettet af SS som hoveddetentionscenter for Berlin og spillede en afgørende rolle i denne æra. Bygget i 1936 med slavearbejdere var Sachsenhausen det første detentionscenter efter Heinrich Himmlers udnævnelse som chef for det tyske politi. Denne udnævnelse flyttede hele politiorganisationen ind under SS-organisationen, nazisterne og Hitlers eget paramilitære organisation. Bygget som en SS-modellejr for fremtiden, skulle Sachsenhausen udstråle magt og idealer for nazi-organisationen. Det blev en model for blandt andet Auschwitz. Ved ankomst gennemgik fangerne en streng opdelingsproces, hvilket markerede begyndelsen på deres dehumanisering. Udover at være en simpel fængselslejr, fungerede Sachsenhausen også som uddannelsessted for SS. Antallet af indsatte på en gang toppede under 2. verdenskrig og nåede op omkring 60.000 i 1945. Man stod op klokken 4 om morgenen, og klokken 6 var der opstilling til morgenappel, så vagterne kunne tælle alle fangerne, før der klokken 7 var udmarch til arbejderkommando. Fangerne fik ingen mad før middag, hvor der blev serveret suppe af kasseret kål. Derfor var de voldsomt underernærede. Forfærdelige levevilkår, trange barakker, sygdomme og fejlernæringen blev normen. Tvunget arbejde herunder produktion af mursten og ammunition til den tyske krigsindustri var også meget almindeligt. Straffene for regelbrud var alvorlige, herunder den berygtede Sachsenhausen-hilsen, hvor man skulle sidde på hug og strække armen frem. Hvis man faldt sammen på grund af udmattelse, fik man alvorlig bank, der let kunne medføre død til følge. Offentlige hængninger var også dagliggang i Sachsenhausen for fanger, der forsøgte at flygte. Endvidere blev der foretaget massehenrettelser ved skydning i en sektor kaldt Station C fra 1942. Dette var hovedmetoden til henrettelser indtil 1943, hvor der blev installeret gaskamre. Sachsenhausen tjente også som et sted for medicinske eksperimenter, lignende dem, der blev udført af Dr. Josef Mengele i Auschwitz. Man testede f.eks. brug af kokain for at se, hvor længe man kunne holde mennesker vågne og aktive. I lejren var også jødiske bankfolk, der med tvang hjalp nazisterne i Operation Bernhard. Der var en mission designet til at underminere den britiske økonomi ved at forfalske engelske pengesedler. En mission så succesfuld, at man blev tvunget til at indkalde alle 5 pundsedler i England efter krigen, da man ikke kunne skabe overblik over, hvor mange sedler der var kommet i omløb. De økonomiske følger blev dog holdt hemmelige, men den engelske nationalbank har sidenhen kaldt dem for meget alvorlige. Endvidere blev alternativer til læderskosåler testet for holdbarhed af fangerne, som nogle dage blev tvunget til at gå op mod 40 km på en dag på en bane med varieret underlag, samt bærende på en meget tung rygsæk. Dette skulle reflektere et realistisk scenarie for soldater. Så undersøgte man sålene efter hver 10 km gang. Hvis fangerne faldt sammen på grund af udmattelse, hvilket også var meget normalt, da de var voldsomt udsultede, satte den berygtede fangevogter sin schæferhund til at angribe dem. Da afslutningen af 2. verdenskrig kom nærmere sammen med de sovjetiske tropper, blev tusinder henrettet, og især kommunister. Efter krigen blev lejren overraskende nok ikke lukket, men Sachsenhausen fungerede som en speciallejr for politiske fanger under sovjetisk kontrol. Mange nazister og SS-mænd blev nu fængslet her, men gaskammerne var dog ikke aktive. Selvom henrettelser og brug af gaskammer var forbudt, fortsatte mishandlingen, hvilket resulterede i omkring 12.000 dødsfald, som følge af underernæring og sygdom. Lejren blev officielt lukket på foråret i 1950, da det tyskledede DDR-regime overtog styret i Østtyskland fra sovjetterne. I 1990'erne blev stedet omdannet til et mindesmærke, der tjente som en rørende påmindelse om ofre og lidelsen inden for disse mure. Og i dag står Sachsenhausen som en højtidelig påmindelse om de grusomheder, der blev begået i løbet af dets driftsår.